Kok TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Nu har vi jo fået lov at snuse til det her i år, og ingen tvivl om, at træningerne de er ekstremt gode for os, og vi lærer sindssygt meget af det, vi har været med nu. Så at det være en fast del de næste par år for mit vedkommende, det ser jeg meget frem til. Og Lasse, du bliver også en fast del af det. Du skal til at bokse med de store drenge. Hvordan bliver det? Jamen det bliver dejligt at få noget fysisk modstand der, og kunne få lov til at udvikle sig taktisk også med de rigtig dygtige spillere, der er rundt hernede. I første omgang, så er det jo altid en glæde at lave kontrakter med spillere. Og specielt glædeligt er det jo, når det er nogle af dem, vi betragter som vores egne talenter, som har været igennem hele skolen via ordsystemet og GOG-systemet, og nu er klar til at komme på kontrakt i ligasammenhæng. De er sindssygt gode til at få os med. Det er lige fra på banen, træningerne, uden for banen, fællesskabet. Der er stor opbakning, når man er en af de unge hernede. Som det altid er her hos os, en fuldstændig bevidst del af vores strategi, at udvikle de her unge spillere og også få dem implementeret i ligatruppen. Og her der har vi så et kuld mere, som er klar til det, og det glæder os utrolig meget hver gang, at det lykkes, og vi har forhåbentlig en stor fremtid at se ind i for de her spillere. De er super dygtige til at integrere sig i spillet i træningsøvelser og sådan noget, så vi stille og roligt kommer ind i det. Og i omklædningsrummet, der er de jo ikke meget ældre end os mentalt, så de er gode til at tage os ind.